Hej, og velkommen her til Hyggeonkel, hvor jeg nu vil pakke et spil Magi Labyrinthen. Jamen, når kassen den er flot, og den er blå, men lad os få åbnet og se, hvad der er i. Det første, det er spilreglerne på fire forskellige sprog. Masser af gode billeder, men det er jo også et rigtigt børne-familiespil. Og så er der den ene af de to spilleplader, det her det er den øverste, med alle symboler på. Og så den nederste. Se, der var lige en enkelt, der var faldet ud her, ellers så er det bare meningen, du skal pille alle brikker ud. Og en stofpose. Så har vi alle de her barrikader, der skal bruges i labyrinten. Eller vægge. Og der er brikkerne, og de er så magnetisk nedenunder. Og det passer så lige med de bolde, vi har her. Sådan der. Det er sådan set det. Køb her hos Hygge.